Det er fredag den 24. maj, og det vil bare sige, at det er weekend, og jeg tænkte, at jeg vil lave en weekendsvlog til jer. Jeg skal nogle forskellige ting i weekenden. Nu er klokken egentlig bare lidt over 11, og jeg er på vej ned til bussen, fordi jeg skal i skole. Jeg havde nemlig ikke time i de første 2 moduler i dag, så jeg har kun 1 modul, fordi jeg skal op til fysik. Jeg skal op til fysik mundtlig eksamen, så derfor så skal jeg møde op. Det er fucking lort. Jeg gider ikke til fysik. Det var fordi, jeg har været biologi næste år, så derfor så tager jeg min eksamen med. Og så skal jeg så til fysikeksamen i år. Og det magter jeg virkelig ikke. Men ja, det er så fint. Men ja, så er det egentlig bare derfor, at jeg er på vej i skole nu. Ellers så havde jeg haft fri hele dagen. For jeg er så også i gang med at tage mit kørekort, så det lader mig fucking meget til at kørekort. Fordi sådan ærligt, det er jo så irriterende at skal tage bussen hele tiden. Så kom jeg lige over vejen. Jeg stod lige og ventede for en lang tid. Men i dag, der skal jeg egentlig bare ordne nogle forskellige ting derhjemme, når jeg kommer hjem. Og så i morgen skal jeg til 18 års fødselsdag og på arbejde, så det bliver mega fedt. Og det er min veninde, der holder 18 års fødselsdag i morgen. Så derfor så skal jeg også have lavet min gave færdig. Jeg skal også lige handle lidt i dag også, fordi jeg skal købe lidt tips til fredag. Og så skal jeg også lige købe min Red Bulls til den gave, jeg skal lave til hende. Og så tænker jeg lige, at jeg kan tage jer med, når det er, at jeg også lige skal lave den her gave færdig. Jeg begyndte på den i går, så jeg kan ikke se den fuldstændig, men jeg synes, den er blevet mega fed. Så er jeg kommet af bussen, og jeg har løbet med at handle. Jeg købte egentlig bare lidt chips og 2 Red Bulls. Jeg ville godt have købt nogle flere chips, men nu var de pludselig sat op af. Det var inde i den anden dag. Der var de sat i 18 kroner, og nu var det 2 for 40. Altså, og det er det fucking Red Bulls der. De kostede 2 for 29. Er det skudt i hovedet? Er det lidt i hovedet måske? Ja, jeg troede kun, de kostede 12, men jeg var nødt til at have dem, fordi det er til gave. Så man jo bare give det. Men altså, hvad kan man lige snakke om, hvor irriterende det er, at tingene skal være så dyrt for tiden? Nej, hvor det irriterende. Og ærligt, man kan også snakke om, hvor fucking skoletræt ærligt jeg er blevet, fordi sådan der, jeg havde så meget energi til at lave alt muligt, inden jeg skulle i skole. Men jeg gjorde det ikke, fordi jeg skulle ud af døren sådan en time før, ikke? Og så er jeg sådan, nu jeg gabte den i den der time, og jeg var fucking træt. Og nu er jeg bare ekstremt træt. Altså, nu har jeg ikke energi til noget, nu vil jeg bare gerne hjem og ligge i min seng og fucking film hele aftenen. Altså, men det kan jeg jo bare ikke hele tiden gøre. Nej. Jeg har egentlig bare været hjemme lidt tid, jeg har fået lavet mig noget mad, og nu er klokken egentlig bare ved at være 4. Den er sådan 3:15 nu nemlig. Og jeg har lige sat de der Red Bulls ned i min gavekurv, jeg lavede til min veninde. Og så vil jeg egentlig bare lige vise den gave, jeg har tænkt mig at give min veninde i morgen. Her har vi egentlig bare kurven, så har vi noget toiletpapir, fordi jeg synes, det er fucking sjovt. Der står der sådan, holy shit, you're 18, og så står der, I love, happy 18th birthday, I love the shit out of you. Den synes jeg bare var mega sjov, og så har jeg købt en ring, som jeg også lige kan vise, så har jeg købt den her. Den er fucking nice, sådan er virkelig nice, jeg elsker den. Og så er der sådan en her, altså det er sådan en 18-års gave jo, det er sådan virkelig sådan sjove gaver, og så 2 Red Bulls, ikke? Og så vil jeg virkelig også godt have brugt dem her, ikke? Det er sådan små, de former som, jeg ved ikke, om man kan se, hvad de former som, men den vil jeg virkelig også godt have brugt, men sådan, fordi den får ikke nogen penge, og så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Så har jeg købt det her kort, hvor der står sådan der, friendship is like peeing in your pants. Everyone can see it, but only you can feel its truth warm. Thank you for being the pee in my pants. Det føler mig mega sjovt. Og så har jeg skrevet sådan sygt meget til hende. Sådan. Så det er mega sødt. Og så viser jeg lige den anden ting, som er lidt en surprise, som jeg pakker ind ved siden af, fordi jeg ville have lavet sådan en gave på bundet, men det gad jeg ikke alligevel nu. Og så jeg skal bare lige pakke den anden ting ind, som jeg får ved siden af. Jeg har den bare lige her, jeg har puttet ind i det her, så sådan en pude. Og jeg har bare puttet ind i det her, for at den ikke bliver beskidt inden. Men det er bare et billede af os to. Det er sådan, jeg føler, det er blevet okay. Jeg havde ikke noget bedre, det her var det bedste billede. Men sådan, så har hun en stor pude med mig og hende på. Det er jo så nice, og sådan en virkelig sjov gave, ikke? Og så det her, det er egentlig bare ringen. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se det. Nå, jeg ved ikke, hvor godt man kan se det, men det er bare sådan nogle små hjerter, sådan hele vejen rundt.
hvilket jeg bare synes var mega cute og nuttet, og sådan lige med veninden-agtig, synes jeg. Jeg har nemlig været meget sådan med, at jeg godt vil lave sådan en speciel gave, og ikke bare sådan købe en enkelt ting for sådan en, men jeg vil godt lave sådan, hvor jeg specielt har fundet ting til hende. Og så fordi det er en 18-års, så skal den også være lidt sjov og bla bla bla, så mega hyggelig. Jeg ved ikke, om jeg har fået sagt det. Jo, i nogle tidligere, der var vi i gang med at lave værelse, vi har sundet virkelig langt. Jeg har bare ikke fået sådan opdateret. Men det her, det er værelse, det har jeg nu. Sådan, det er ikke så stort overhovedet, men det er større end de andre, jeg har haft i mit liv. Men så får jeg virkelig stort værelse, og nu har vi fået malet derude, og så skal vi bare have lagt gulv. Og så kan jeg bare sådan faktisk snart begynde at flytte alle mine ting derud, så der tænker jeg, at jeg laver sådan nye videoer med det. Altså, jeg er så excited om at skal få et nyt værelse og sådan flytte derud, fordi det er sådan udstue, annex, noget til mig, så jeg ikke skal bo sammen med min familie. Fordi, jeg forstår sådan min familie. Jeg kan bare ikke holde ud på game. Så det bliver mega fedt. Men egentlig vil jeg lige hurtigt tage den her gavekrukke op og vise min mor, sådan hvordan den lige er blevet. Og så tager den ned igen. Nu har jeg bare lige fået lavet gaven her. Det er sådan det final result, tror jeg. Og nu vil jeg bare lige hurtigt skifte betræk og sådan noget på min seng, fordi det trænger den til. Nå, men hej. I dag er det så den 25. maj, og klokken er sådan 5:30. Jeg ved ikke, hvor jeg opdaterede jer sidst i går, men jeg fik ikke lige opdateret jer i morges. Men lige nu der er jeg bare på arbejde, Føtex, og jeg har fået en t-shirt. Jeg er så lykkelig over, at jeg har fået en t-shirt. Men her om lidt, der kan jeg bare sætte pause. Og så her, der går der lige lidt, så klokken 19, der får jeg fri, og så skal jeg bare med bussen hjem. Og så vil det egentlig bare sige, at jeg skal til fest. Men jeg skal egentlig bare, når jeg kommer hjem, så skal jeg have fundet et outfit for i dag, for jeg er helt blank for, hvad jeg skal have på i aften. Så det skal jeg have fundet ud af. Og så skal jeg finde noget alkohol, og jeg skal drikke, fordi det har jeg brug for. Og så bliver jeg hentet af nogle gutter, af nogle af mine venner. Og så kører vi sammen ud til festen. Jeg skal også have alle mine dyner og alt med. Og jeg er sådan, altså det kan godt komme til at fylde lidt meget. Og så er sådan, der er plads, bare du med. Og jeg er sådan, ja. Så jeg skal bare de her timer overstået på arbejde, fordi jeg vil virkelig gerne bare hjem. Sådan, jeg vil gerne bare hjem nu, ikke? Men jeg bliver helt excited over, at jeg skal til fest snart. Så nu skal jeg bare have lidt det her arbejde overstået, og så ses vi, når jeg skal med bussen hjem igen. Altså hjem. Nu har jeg bare lige gjort mig klar. Jeg tænker lige, det er mit outfit. Bare bukser og den her tøj. Og så har jeg pakket alle mine ting, og så venter jeg bare på, at jeg bliver hentet her om sådan 5 minutter. Og jeg har en gaven her, de der 2 ting, og så har jeg mine ting her. Alkohol og så poser. Hey, så blev det søndag den 26. Ja, jeg skulle have været på arbejde, men jeg ved ikke hvorfor. Men nu snakker det lidt personal. Men i går, jeg blev simpelthen lidt deprimeret, fordi jeg blev simpelthen med en sådan, ja. Om jeg var okay, og bla bla bla. Om man kunne se på mig, at jeg ikke var okay. Og så var jeg nødt til at gå. Og så, jeg kunne virkelig godt græde i går, men jeg græd ikke. Så i dag, jeg græder så meget. Det er lige stoppet nu. Jeg kommer til at græde så meget i dag, og det er fucking noget. Jeg har brug for det åbenbart, og jeg kan ikke styre det. Det duer bare. Virkelig træls, men sådan er det nogle gange. Men ja, så er jeg også fundet til at være syg på arbejde. Så jeg skal egentlig bare have støvsud i dag, og jeg sidder og slapper lidt af, og sådan noget. Fordi jeg bare ikke har det godt. Altså, jeg er bare ikke okay.